starter. Lige meget du snakker, fordi der skal lyde Big til. nasty. Kussen har en pig. Big nasty. Og så åbner den bare døren, og så går det bare. Big nasty. Kom. Der var kun 6 patroner. Dræb sig selv. Dræb sig selv på den seje måde. Der var kaos. Pig nasty. Kommer den på. Løb jeg til din morfar, okay? Så lærer det. Så kan du tænke over, hvad du har gjort. Pig nasty. Er du død? Er du død? Så kommer der bare en anden og klor. Er du død? Og han sådan brænder den. Død? Død? Jeg tror ikke, du er død. Nu er du. En som dig kan ikke være død, fordi du er så død. Det er måske ikke min skyld. Det er måske en anden tosses skyld. Nej, jeg skrider. Væk med mig. Jeg skrider. Skal vi køre lege musik? Big nasty. Big nasty. One found me from food down. Der er allerede gået 3 minutter. Skyd. Skal vi ikke stoppe nu, og så laver vi en episode 2? Men den skal lige være lidt længere. Jamen, så kan vi lave episode 2 og 3. Men jeg skal lige slutte af med, at jeg springer med luften. Når jeg springer med luften med en beslutning, så kan vi godt, okay? Du vælger bare. Stop.